Jeg har jo det sidste gang, bare det sidste gang. Det tror jeg godt, du. Hvad? Hvis jeg får lidt indbrud, så er jeg bare kørende. Helt ude på det. Det ved jeg ikke, hvad jeg finder. Jeg har faktisk i januar. Ja. Skal vi også først til næste sommer? Jeg har ikke fået brev nu, men det har jo som det, han får så videre til optælling i 2026. Den første mødestilling var om 9 måneder. Hvis det er din svar på det spørgsmål, så er det godt til at invitere dig for at komme ind så råber jeg til. Far han gik stadig med forskel på hans ben, og han havde taget og ind i sit skinneben og i knæet stadig ind og tjekke militæret, hvor de troede han løg. De sidste mega mange år. Men det kan være ham der, der er ikke nogen, der fundet den sidste nyårrunden. Det er altså kommet til. Militær. Også i 11 måneder. Jeg har sådan 4 måneder. Det er nok prøve i noget. Men det tager bare. Det Der er en anden fra der kommer snakket bare for nylig, 5 år siden. Min søster, hun er bare 3. Medicin,
skulle være gøre nu. Det skulle være gøre nu. Målbord. Bonnie har snittet til den. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad det spørger. Jeg skriver 20 sekunder, så ser jeg der. Er det sådan noget SPS, eller hvad? Nej, det er bedre specielt. Ting, de skal læse op. Og se uden. Hvorfor mit øje? Line on top. Line. Nu er det sådan, det er sikkert, at den næste sikrer en NATO. Line smager. Du optager det igen. Nu skal der noget, vi skal ikke bare Jeg er på 18. Så hvis jeg skal shoppe 12.000, ikke? Hvis man skal ikke bare tage det, du kan ikke bare tage den ud til sådan et måned. Så jeg skal lagt op på 12.000. Hvor mange tager I? Hvis jeg skal have 12.000, nu skal jeg have... Nej, ikke 10 minutter. Er det ikke godt?
Lige nu. Kører 620. Ja, så vil jeg gøre lidt lavere. I minutter. Ellers så bliver det svært. Så kvart har en lille den kører lige 45 minutter. Jeg tror han startede midt på dagen. Noget kl. 11. Hvor længe du har det nede i lyset, det kører til København. Vi starter på skjole, så jeg arbejder. Jeg har stadig over i nej, jeg har taget EM. Jeg har halvanden i pester og grov pester. Du vil sige halvanden kilo pasta. Hvor var min ikke? Ikke i dag. Hvornår du bliver Hvis du ikke får den, prøv igen. Østrig, det er den eneste weekend, jeg kunne. Det savner jeg. Jo. Det er fandme det røvsygt at køre lige. Hvor starter. 7. Hvordan var det først? Hvordan var det først? Jeg tager lidt 500. Altså sådan, jeg synes, du skal køre. Jeg tænker, jeg skal køre. Så dobbelt næsten, og så langsomt, en af 17-årige fra USA, gjorde det for raise money.
Jeg synes stadig, du skal starte med hvor meget du Ja, det var den, hvor han lavede. Det var den, hvor han lavede. Altså på samme som Mads var han fik den. Mads var han fik den anden del, og så var den anden glad på 8.000. Så han nede og have rekorden. Et kvarter. Den er altså også. Og så stopper rammer på efter det. Der skal sidde og se et døgn, holde Og det var, hvis du skal have to personer, skal være to uafhængige, der gør det uafhængigt, du betaler nogle $100, $100 i timen for. Det kommer ikke til. Den her. Du behøver ikke være sådan, så er det. Ja, det var det sagde. Og det kan bare til at skrive ud til udvarskelige, for du klarer sådan noget, og det ser det nogle af de arbejder, til for at til at kigge på det. Det var 735.000 Ja, samtidig hvis jeg skal have sådan på mig selv, så må jeg sådan en person for at vide. Hvordan ser du præmier til selv? Slut til sønder. Lad han streame i slut. Er han stadig i gang? Er ikke lige stoppe. Hvad? Jeg spiser for meget mad. Du ligger over. Olie! Kig der. Nej, det Nej, vel. Har du ikke haft flere wildcards? Nej, du tænker på det der, den næsten 3 videoer. Hvorfor livestreamer? Hvor er der livestream? Twitch. There's a chat.
Så
Meget for
Jeg gad det godt, men jeg har ikke penge til det. Men det er også, altså det er også, Det er
3.000. Næsten halvvejs. Næsten halvvejs. Kommer tilbage efter pause.
Enten bavian eller æren. Sygt, så var der fint. Yes.
Ja, der går lige eksamen.